Jens, I på fiskeri efter sild i Østersøen. Hvordan er det gået hidtil her i den uge her, I har været i gang? Den her uge, der har vi ikke lavet noget. Jeg har ikke fanget nogen ting. Det er lidt i hvert fald, ikke? Med nordvestkugle. Hvad gør I for at finde silden i? Vi sejler rundt og lodder, indtil vi ser dem, og så snupper vi dem. Så det er mange timer bare at sejle rundt? Der er meget sejleri med det her, så der er rigtig meget. I sejler ind til Rødvig og lægger? Ja, det var meget til Rødvig og lidt i Klintholm også. Kommer an på, vi er meget på den tyske side, hvis vi har Kona og der, så det er så Klintholm vi noget tættere på. Hvad med silden, den bliver hentet af Ove Jørgensen? Ja, det var det. Kørt til Gilleleje og skovet. Hvor lang tid bliver I ved med at søge efter silden nu her? Det gør vi her indtil 16, så stopper vi. Så er det jul. Heldigvis. Men der er julesilden fanget inden da? Ja. Så har vi taget det, vi skulle fange, eller få fange. Så starter vi igen op i januar.